Godmorgen. Godmorgen og god søndag. Jeg har været vågen en halv times tid. Nu vil uret ringe her. Den er 20 minutter i 9. Jeg uploadede nat en stor American Truck video. Det er den, der kom online her i morges. Det er 899. Jeg vil køre videre om lidt. Men jeg fik spist en del slik. Jeg fik spist en del slik her. Som fire poser over kilo og sådan noget. Så jeg tænkte på, at jeg må tage fem ekstra dage med sådan lidt ekstra diæt lige for at overveje. Ikke overveje, opveje det slik. Men altså lige vågen der, jeg skal lige have åbnet. Mine presenninger har noget luft, ikke? Nu skal lige bruge et minut på det. Min morgenvideo. Og jeg sover jo aldrig nok. Sover ikke nok om natten, så skal jeg gå i seng kl. 9 om aftenen. Altså. Og så skal jeg i seng inden kl. 10. Men det kan jeg jo gøre dagen. Så er der lige den. Flot sommerdag. Nej, jeg spiste sådan fire poser slik, 250 gram, og så spiste en pose chips og nogle gajoler og sådan noget. Lad os så tage 5 dage, hvor jeg bare lige spiser lidt agurk og tomat og en enkelt skive rugbrød. Tag 5 dage med det, men det er så de dage, jeg ikke skal have varm mad. Jeg var i Lidl her et par dage siden, hvor jeg købte cola på min shopkredit. Købte jeg kartofler med. Så jeg tænkte på på mandag i morgen. Morgen vil jeg have kartofler, brun sovs og noget kød. Og så skal jeg have 5 dage, hvor jeg bare spiser en enkelt bolle. Eller en skive rugbrød og to og lidt tomat. Men det har jeg så ikke nok tomater til. Så der er en ekstra gurk her, men så må jeg jo lige og købe. Har taget en bakke leverpostej op. Skal også have noget at drikke og sådan noget. Så jeg tager 5 dage. Tager 5 dage med ekstra diæt, hvor den første dag er søndag der. Så opvejer det sådan nogenlunde noget, det slik jeg har spist og tips, den pose tips. Altså hvis jeg overhovedet skal nå at tage mig inden den 28. juli. Så skal jeg altså nu lige have noget at drikke her. Jeg har så set bare upload den her video her. Så vil jeg køre videre nogle timer, hvis jeg får lov til det. I min American Truck Simulator. Jeg er nået op på 90% Explorer på med World Map'et. Men der kommer så en ny stat, Texas. Texas State kommer nok meget smart snart inden for nogle uger. Så dropper min Explorer procent, dropper nok de 10%. Lad os lige ræde sengen lidt. Så det er sådan en kombineret morgenvideo og diætvideo. Men der gør ikke noget alkohol, så jeg står bare op og fortsætter min dag, så det er super dejligt. Ikke noget med at vågne op og helt smadret, fordi man har drukket, og så skal man tænke, åh nej, sagde jeg nu det i går, og gjorde jeg nu det, jeg så. Det har jeg ikke haft over 5 år nu, på grund af alkohol. Jeg kan skam godt finde på at sige nogle dumme ting, selvom jeg ikke er fuld. Som jeg ikke gjort det i 5 år, på grund af at jeg har været meget fuld. Yes.
Men lad os lave sådan en sæd der. Siger Mata her. Det er bare 5 dage. Det kunne sikkert være 5 dage i træk. Skal jeg have noget mad, så siger det er søndag. Vi skal lige have en ordentlig kuglepinde. Jeg købte 2 nye kuglepinde. Boghandler skal lige have flere af dem. Det koster 10 kroner stykke. Jeg skal lige have 4 af dem. Så jeg har haft ved at smide dem ud her. Altså søndag i dag. Kalder vi bare dag 1. Og så mandag. Det er kartofler, kød med brun sauce. Så tirsdag. Jeg gider ikke have, så vil jeg skrælle det der kilo kartofler til 2 dage. Jeg gider ikke have det liggende i køleskabet 3 dage. Så jeg spiser varm mad morgen, mandag og onsdag. Tirsdag, det er så dag 2. Dag 2 diæt, en ekstra diæt. Så onsdag. Kartoffelkød. Og så torsdag. Det er så dag 3. Og så fredag, ris. Ris. Og 2 fiskefilet. Det er så sæt, så jeg tilbage på min madplan. Så, og så gør vi så lørdag dag 4, og så søndag, yes, og så er jeg tilbage som varm mad, jeg gør på den måde der. Man kan ikke se tekst så meget, men det er så søndag i dag. Søndag tager den der sådan en halv faste med et stykke brød og lidt tomat. Mandag kartofler med kød og brun sovs. Tirsdag min dag 2. Med lidt tomat og brød, hvad der nu er. Det er ikke sikkert, der er mere tomat. Og så onsdag resten af kartoflerne, kød og resten af sovsen. Torsdag tredje dag min sådan en halv faste dag. Fredag og ris og fisk. Og så lørdag og søndag, så er der gået 5 dage. På den måde der, så vil jeg veje mig den 28. juli, så skal jeg nogle flere de der sådan halvfaste dag. Så sidst var jeg på 102 kilo. Jeg vil godt jo under, lige under 100 kilo. Det gør man altså ikke med at spise kilo slik og sådan noget. Så man jo lige gør videoen lidt kort. Jeg vil køre videre det der truck simulator. Giv en god dag også.